velkommen til. I dag skal vi spille det her... Skal jeg købe noget? Der skal vi spille zombie igen. Episode 2 her. Og vi har Jonas med. Så? Og så har vi en anden med, vi ikke engang ved, hvem er. Det er en af mine venner, jeg ikke engang kender. Og jeg skal lige tjekke, om den optager, fordi den optog nemlig ikke sidste gang, men det var også godt, for jeg døde lidt med det samme, så... Jeg stiller mig lige herud. Det er min Safari-machine, den er mega lækker her. Nej, min boom er lækre. Jeg vil gerne lige prøve at holde... Skal vi ikke lige prøve at bytte bagefter? Jeg vil gerne lige prøve at holde din... Jeg dør nu! For satan! Må jeg ikke lige prøve at holde din boom bagefter? Hvor er du henne? Jeg står her med AV. Okay. Er det dig? Nej. Det her... Hvem er du? Er det dig, der? Nej. Nej, jeg kommer her. Jeg er her. Okay. Boom. Ja, nu hvad? Boom, blakke bakker. Hvad ranker du i? Silver 1. Hvad er ham der Emil? Ikke Emil Spøj. Emil, ham der, den anden, eller hvad? Ja. Han er ikke i rank. Er han ikke? Nej. Hvorfor er han ikke det? Det ved jeg ikke. Hey, Frederik! Oh my god. Jeg redder dig! Eller der kom en bagfra dig også. Jeg har 200 liv stadigvæk. Ja, jamen det er fordi, at den nåede ikke at tagge dig. Jeg nåede Bagfra. Freaky no scope, bitch! Free 60 no scope. Okay, jeg laver free 60 no scope. Det gør jeg også. Free 60 no scope. Ej, hvis jeg ramte der, det kunne være så lækkert. Det er sådan her. For satan! Free 60 no scope. Free 60. Free 60 no scope. Jeg står bare helt stille og nakker. Hello, my friend. Will you die, motherfucker? Die, motherfucker. Og jeg skal sikkert ned og have noget mad lige om lidt. Så beskytter Okay, nu der, I kan ikke finde mig. Det er motherfucker. Ja, det er for satan, det er klam. Hvem er der slår en grøn brud? Undskyld. Det ligner sådan en grøn brud. Jonas, hvor gammel er du? Jeg er 10. Shut up! Hjælp mig! Så er der 2 på 10 og 2 på 13, eller hvad? Oh my god. Go away. Jeg gider sgu ikke have lort, det der. Wow, oh my god! Jeg fik et hit. Shit. Jeg tager 5 min famas her. Og Emil, jeg har din famas. Jeg har fået over 500 kill med en AVP. Hold kæft, jeg har ikke flere skud til dem. Satans. Så er jeg bare en AVP. Jeg tager en skar. Ja, man, jeg har også en AVP boom. Boom! Altså boom! Ja. Altså bummelunge? Er I 2 brødre, eller hvad? Mig og Emilo? Eller ej, ikke Emilo. Ham der er den. Ja. Hej. Han er ellers gammel bror. Du er altså grim til at være min storebror. Nej. Oh Nej! Oh my god! Jeg døde. Hvem døde? Mig. Endnu? Ikke mig. Jonas. De er fandme også overalt. Du lader være med at komme her. Oh my god, jeg har mange liv, mand. Ja. Vidste ikke det. Den. Jeg knife'er. Jeg skal have en shotgun. Ja. Så skal lad mig, jeg går i angreb. Hej, lille ven. Min gode ven. Du er ikke min gode ven. Du er ikke. Hjælp mig. Har du et Griffin, mand? Hej. Ja. Er det for noget? Jeg sender mig fint. Jeg har stadig 2 euro på min Steam. Jeg har købt en M4A4 Disrespect af på det marked. Nej, men AK. Hvad?
Ja, selvfølgelig. Fuck, der er en, der spurgte i mig. Der er en, der spurgte i mig. Men du fik ham. Nej, Hvem er det det? mig. Jeg startede. Jeg undrer bare, om den her P90. Under du med en P90? Nej, jeg bliver skudt! Jeg bliver skudt! Sæk liv! Hjælp mig! Oh my god, jeg er død. Jeg går lige ned hen under mad. Jeg tror, jeg skal spise nu. Ja, god tur. Jeg skal spise nu. Eller jeg kan lige, jeg spiser herovre. Okay. Jeg kan købe en Asimov, Emil. Nej, det kan jeg faktisk ikke pisse. Hvis jeg siger sommer, så siger I grommer. Sommer, grommer, sommer, grommer. Nej, det er de godt lavet. Ja. Nu dør han lige om lidt. Jeg vil høre det YouTube. Nej, det gør han vist ikke. Jo. Hækker han med lidt. Nej, der er vi boom. Husk ikke at trykke, ikke tryk. Jeg trykker. Ej. Hvis du trykker. Han er dansker, bare så på YouTube. Nope! No. Jeg klikker på E. No. Jeg har ekko, jeg har ekko. Fuck det. Fedt, Det mand. er virkelig frisk. Nej. No. Jeg trykker. Emil, nej, det gør du ikke. 2. 1. No. Hvem kaster lige en flashbang? Det var mig. Og den skulle også lige lande lige for en hoved på mig, tak. Jeg har sat den på. Emil, kom ind i huset. Hvad skal vi? Fuck dig. Det var ikke bare, der lavede det. Hvis jeg siger sommer, så giver I dommer. Jeg lukker døren. Jeg begynder at bruge mega meget AK, den er mega Om god. vi skal hygge os lidt herinde. Ja, hvor I drenge? Vi går Hallo. i sengen. Og jeg har også. Hey, der er en spoke. Hallo, vil du se nu? Det var nok dem, jeg var lige kommet tilbage, hvor jeg begyndte at blive slået. Mig og ham står og Stop hygger. der. Ej, de kan ikke... Wow. Kæft, de er stærke, mand. Jeg skal have noget, jeg har ladet saganjø. Gå væk med jer. Vi gider jeg ikke. Åh, helvede. Kan du ikke forstå en ski? Hvad runde er vi? 1. Flashbang. Min øjne. For helvede. Nå. Det er fedt. Hvor skræmte mig i muren? Jeg har stået og købt det. Hold kæft. Begge iskoldt døde. Jeg kan også mit navn sige iskold hjem lidt. Okay, nu flasher jeg en zombie. Jeg er så fast i døren. Help. Det er fordi vores gruppe, eller steamgruppe hedder Den Iskolde Familie. Ja, den er jeg også med. Ja, Emil. Jeg er ikke med i den. Det er fordi, du er ikke iskold nok. Men jeg kan ikke komme med i den. Nej, det kan du sgu ikke. Hvis du bliver Hvis du bliver alt for iskold ligesom os. Jeg fryser. Det er ikke sådan en iskold mand er. Dreng på kig mig. Lo. Jo, ja. Abu, jeg kan dræbe. Lol. Hvad fanden er det her? Jeg er ikke blevet skudt af en elfak, som er efter mig. Efter den her, når de har de døde, så stopper videoen. Ja, tak. For vi skal nemlig ikke Ja, hvad kunne se mig? Jeg tror bag det lidt bag. Yes. What? Hvad? Fordi jeg ikke kunne. Jeg var... Er jeg den eneste, der er tilbage? Ja.
Hvad skete med andre? Jo. Gå væk, gå væk! Nej! Fuck! Nej! Hold! Det var det for den video, folkens. Vi ses i næste video. Hej, Den står lige oppe i luften.